Okay, den er dybt godnat, ved at blankt erkende. Det er den da, helt afgjort. Fik jeg overhovedet nogen rigtige? Ja, jeg fik lidt. Det var ikke super godt. Jeg troede ikke særlig meget på mig selv. Men her er der en, der virkelig heller ikke troede på sig selv. Jeg fik 0% rigtigt. Men alligevel er det ikke mig, der blev elimineret. Hvad så det alt sammen? Det er Covetes her, og jeg er tilbage med noget mere speedbuilder. Og det er, som altid, ved at være et stykke tid siden, vi sidst har spillet det her. Og det er faktisk ikke helt så lang tid siden. Det er faktisk kun lidt over en uge, tror jeg. Så det er ikke så slemt. Men jeg synes, vi skal prøve det igen i dag, fordi det har jeg egentlig lyst til. Og jeg synes egentlig, det er et meget udmærket minigame. Og jeg plejer som regel at være okay til det. Det plejer også at være en af grundene til, at jeg gider at optage sådan nogle her minigames. Det er fordi, at jeg plejer at klare mig okay. Lige nu der er jeg lidt i tvivl om det, jeg laver, om det er rigtigt eller forkert. Så nogle gange så skal jeg også passe på med, hvad jeg siger. Fordi det kan gå lynhurtigt gå galt. Men det gik rigtigt, og vi er videre til næste runde. Woohoo! Det kan vi godt lide, det kan vi godt lide, det kan vi rigtig godt lide. Men er der nogen, der er godt med, eller er der nogen, der sådan struggler lidt, hvis man skal sige det sådan? Det kan man vel godt mene. Hvem må der ryge videre? Det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Jeg vil i hvert fald med glæde vink farvel til nogen, hvis de kan finde ud af det. Hvis ikke de kan, så er jeg sådan lidt ligeglad. Men lad os se, hvad vi skal bygge nu. Skyblock. Okay, så skal vi lige have op og svæve først. Jeg tror faktisk, jeg har haft den her før, men jeg skulle bygge Skyblock. Fordi jeg synes, at i sidste video eller sådan noget, der snakkede jeg om, at jeg engang spillede meget Skyblock. Eller ikke meget. Jo, det var vel egentlig meget, kan man vel godt sige. Men ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg snakker om Skyblock igen, men vi skal i hvert fald bygge Skyblock nu. Og det skal nok gå alt sammen. Det er helt 100 på. Lad os lige hoppe her. Bum. Og placere de her blade, så alle kan blive glade. Vi skal lige have fjernet den nederste. Og sådan der, sådan der. Og der er ikke rigtig nogen grund til at panikke, fordi vi har styr på det. Vi har styr på det. Woohoo! Vi videre igen er vi videre. Og vi var den første. Og Tyrax, eller hvordan han nu udtales. Hvorfor faldt jeg ned? Det var lidt irriterende. Er også videre. Hvorfor er jeg hernede? Må jeg komme op? Tak. En smiley. Den har vi haft før. Jeg nåede jo ikke at se, hvordan de andre byggede. Jeg nåede bare falde ned i vandet. Det fik jeg åbenbart lov til. Det var jeg da dybt beæret over at få lov til. Fordi det er da noget af, hvad kalder man det? En ære. At få lov til det. Fordi det er da super dejligt, det der med at skulle ryge ned i vandet, så man ikke kan se, hvad der foregår. Jamen det kan vi rigtig godt lide her i Covetes Gaming. Bygger jeg den overhovedet rigtigt? Det gør jeg. Det tænker jeg da i hvert fald, jeg gør. Og så skal vi herover. Herover og så hele vejen hen. Perfekt! Og vi var de første, eneste og muligvis også de sidste til at få den rigtige. Woohoo! Okay, den der smiley, den er tæt på, men den mangler lige det sidste. Det er selvfølgelig også beklageligt. Hvorfor rører jeg ned hver gang? Hvorfor kan jeg ikke få lov til at blive derop? Er det fordi, jeg er for god eller hvad? Jeg synes ikke, det er fair. Jeg får slet ikke lov til at kigge, altså. Nå, SpongeBob. Den har jeg aldrig set før. Det ligner ikke rigtig SpongeBob. Men det er jo fint nok. Den skulle ikke være umulig. Tænker jeg. Det kan godt være, at jeg fik sagt det for tidligt. Var det sorte bukser og sådan en hvid trøje? Det tror jeg, det var. Sådan der, ikke? Og så et hoved. Med øjne. Nu bliver jeg lidt i tvivl, hov. Sådan der, og så sådan her. Og vent, skulle der være arm, eller hvad? Sådan her. Okay, det var faktisk ikke så svært. Jeg må indrømme, jeg var lidt på bar bund. Men det gik alligevel. Hvorfor rører jeg ned igen? Rører de andre også ned, eller er det kun mig? Det er vist kun mig, der rører ned, eller hvad? Og det ved jeg ikke, når vi er i hvert fald videre. Så det kan vi vel ikke klage over. Så det er os og en anden, så vi er i finalen nu, eller hvad? Study of angles, okay.
Så det er firkanter her, og så er der sådan... Okay, så den burde ikke være umulig. Sådan der. Og sådan der. Og så skulle der være en... her i midten, og... Så skulle den være den anden vej her. Og sådan der, tænker jeg. Okay, han har bygget den, og... Får jeg den bygget? Det gjorde jeg. Okay, så det er fordi, at... Ja, jeg ved ikke hvorfor. Nå. Vi er i hvert fald videre nu, og det kan vi ikke klage om. Så skal vi have styr på denne her. Det er i hvert fald den sværeste del. Lige denne her blok, synes jeg. Fordi at den er inde i sit, eller i vores inventory. Sådan der. Og så skal vi bare have styr på de her. Vi skal også lige have styr på villageren, men han... Hvor fanden er den her? Ja, den er der. Iron block. Og så skal døren være her. Den her, den skal være her. Og... her, og så skal villageren være der. Perfect match. Fik han også perfect, eller hvad? Det står bare ikke i chatten, så det kan være, at han enten har placeret en blok forkert, eller også så er det bare spillet, der bugger ud. Nej, okay, jeg vandt. Super mærkeligt, men vi tager et spil mere. Jeg tror, han forlod gamet, eller sådan noget. Men ja, vi tager et spil mere. Jeg tror faktisk, at det var et af de hurtigste spil, jeg nogensinde har haft før, så det her, det skal nok blive interessant. Colors. Hvis man bare styrer på dem her, så burde det ikke være så svært, tænker jeg. Og det er måske lidt forkert, at jeg bare satte min lid til, at de var i den rette rækkefølge. Det var de måske ikke, eller hvad? Nu får vi i hvert fald at se, om vi klarer den godt eller skidt. Noget siger mig, at vi ikke klarer den synderligt godt, for at være helt ærlig. Men nu må vi se. Nu tager vi chancen. Vi løber en risiko her. Men det her, det giver ikke mening. Men hvordan flunkede jeg den der op? Nej, den der skal være der. Okay, fair nok. Nu. Okay, den er dybt godnat ved at blankt erkende. Det er den der helt afgjort. Fik jeg overhovedet nogen rigtige? Ja, jeg fik lidt. Det var ikke super godt. Jeg troede ikke særlig meget på mig selv. Men her er der en, der virkelig heller ikke troede på sig selv. Jeg fik 0% rigtig. Men alligevel er det ikke mig, der blev elimineret. Men byggede jeg den bare helt skævt, eller hvad? Nå, det ved jeg ikke. Det var virkelig, virkelig, virkelig skidt. Virkelig, virkelig skidt. Det er ikke noget, jeg er stolt af. Rød, blå, grøn, rød. Åh, oh, nej. Hvorfor kiggede jeg ikke på, hvor den skulle placeres henne? Hvor bygger folk den henne? Det bliver rigtig interessant. Det bliver rigtig, rigtig, rigtig sjovt, når jeg nu får 0% igen. Fordi jeg er bare... Det ved jeg ikke, hvad jeg laver lige nu, for at være helt ærlig. Så sejler det her rigtig meget. Jeg har noget godt tid på, jeg er den eneste, der ikke får den perfekt her. Jeg tror, jeg får 0% igen. Hvordan kan jeg være så dårlig? Hvor meget får jeg? Okay, 56, er det nok til at gå videre? Ja, det var det. Jamen, hvordan kan jeg være så dårlig lige pludselig? Okay, nu må jeg lige... Jeg tror, jeg er kommet i en runde fyldt med eksperter eller et eller andet. Altså, det er jo helt exceptionelt. Det er jo langt sværere, end det plejer, synes jeg. Okay, så gul her. Og grøn. Rød, okay. Gul. Grøn. Og så rød. Og blå skal være her. Sådan der. Og rød her. Sådan der, så er vi tilbage. Kovacs er tilbage, og nu er han klar til at give bagdel her. Fordi nu skal vi altså vinde. Vi vandt første runde, og så har vi bare sejlet de sidste to runder i det, for, eller i det næste spil, eller det her spil, ikke? Så det er bare... Ja, jeg ved ikke, hvad der er gået galt, men nu skal der i hvert fald ikke gå noget galt. Det er helt 100. Men her, der struggler de åbenbart. Og det synes jeg ellers var den nemmeste, vi har haft indtil videre, så det forstår jeg ikke helt. Okay, men derovre, han rører ud nu. Det kan vi godt lide at se. Vi kan godt lide at se folk, der fejler. Det er måske lidt ondt at sige sådan, men nogle gange, så bliver man altså bare nødt til at udnytte, at folk, ja, fejler. Okay. Outlines. Så det er purple, blå, grøn, gul. Purple, blå, grøn, gul. Det burde heller ikke være umuligt. Tænker jeg. Det kan være, at jeg tager fejl. Det kan meget vel være, at jeg tager fejl. Det gør jeg nok, fordi at allerede nu føler jeg, at jeg gør et eller andet helt skævt. Og så alligevel ikke måske.
sådan der. Nå, den skal lige være en længere, eller hvad? Og sådan her. Perfekt! Ryg ud! Ryg ud! Please, vær nu sød og ryg ud. Jeg vil rigtig gerne vinde. Men jeg synes ærligt talt ikke, jeg fortjener at vinde, når man tænker på, hvor exceptionelt ringe jeg var de første to runder. Altså 0% og 56% eller sådan noget der. Han blev ikke færdig, gjorde han det? Nej, han fejlede. Så jeg har vundet, og det er altså til trods for, at det jeg lavede i første runde var decideret elendigt. Eller de første to runder. Altså, det var jo helt vildt, hvor dårligt det var. Altså, men vi vandt igen. Videre til næste runde. Okay, nu bliver det altså interessant at se, om jeg kan følge op på mine to succeser. Man kan ikke rigtig kalde anden runde for en succes, men vi skal i hvert fald forhåbentlig ikke flunke op. Er den her? Nej, den er ikke fyldt med glas, så det er fint nok. Det her, det skal nok gå godt. Det er helt 100 på. Mit mål for den her runde, og det er altså udelukkende baseret på, at jeg ikke har klaret mig godt de to foregående runder. Eller i hvert fald ikke sidste runde. Sidste runde, eller første runde, der klarede jeg mig faktisk okay, det synes jeg. Men sidste runde, det var jo helt vildt, hvor meget jeg sejlede der. Og det var lige før, jeg overvejede, skal jeg tage den med, eller skal jeg lade være? Og så var jeg rimelig meget ved at give op, da jeg fik 0%. Det vil jeg langt erkende. Det er i hvert fald ikke noget, man kan være stolt af. Og nu skal jeg ikke... Nej, okay. Men... Lad os lige få færdiggjort denne her. Vent, jeg ved ikke helt, hvor de sidste blokke skulle være. Den skulle være en højere. Okay. Det er i hvert fald ikke, fordi vi er dårligst med. Men jeg synes faktisk, de burde gøre det sådan, at lige så snart, at der er en, der har fået den perfekt, så bør der altså være tidspres yderligere. Altså, så bør de sætte tiden ned, til man kun har 10 sekunder til at færdiggøre eller et eller andet. Sådan, så det bliver rigtig spændende. Fordi så er der større chance for... Altså, så får man i hvert fald en større fordel ved at være den første. Det ved jeg ikke, om det er en god eller en skidt ting. Men det er nok bare fordi, at jeg nogle gange har en tendens til at være den første. Og så kan jeg godt lide at se andre folk struggle. Men, altså, se. Så nu fik jeg den ikke perfekt. Pis. Nå, ja, okay. Hvad har jeg gjort forkert? Hvad har jeg seriøst gjort forkert? Nå, jeg har lavet den for lang her. Det er selvfølgelig fair. Men så hvis det er, at nu at de fik den perfekt, ikke? Så synes jeg, at der skulle bare være tidspres på, sådan, så det var umuligt for mig at nå det her. Det er det jo så også alligevel, men... Nej, det var det ikke engang. Men så, når det er, at de ligesom får den perfekt, så bør der bare være en tids... Ja, 10 sekunder eller sådan noget, sådan, så det... Ja, bliver nærmest umuligt at nå, sådan, så man har en fordel ved at være den første. Men altså, det, sådan er det ikke, men det kunne det altså være, synes jeg. Så jeg synes, I alle sammen skal gå ind og bare skrive til Mindplex. Sådan skal det være, det siger Covetes. Jeg ved ikke helt hvorfor, så bare lad være med det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det. Nå, vi skal bygge en hund, eller okay, det er en kat åbenbart. Hvorfor den røde øjne? Ikke fordi, at hunde har røde øjne. I hvert fald ikke så vidt, jeg ved. Men... Lad os ikke snakke om det mere. Lad os lade være med det. Sådan der. Og røde øjne her, tænker jeg. Og den skulle også en ud til siden på et eller andet tidspunkt. Jeg er ikke helt sikker på, hvornår det var. Er vi ikke enige om det? Sådan der, tænker jeg. Det kan godt være, at jeg tager fejl. Men vi får i hvert fald at se, hvordan det kommer til at gå. Det gik ikke så sindssygt godt. Det gik ikke sindssygt godt. Hvad har jeg gjort helt forkert? Okay, det finder vi selvfølgelig aldrig ud af, fordi jeg havner i vandet. 84%, det er nok til at gå videre. Det er 100% sikker på. Yes, men ja, det er sgu ikke... Det kører ikke helt for Covetes Gaming i dag. Det gør det altså, ikke? Capture point. Okay, så det er bare rød uld. Eller rødt glas, og så omgiver det her. Så jeg tænker, vi starter med det her omkring. Og den der skulle være sådan der, og sådan der. Skulle den være 2 eller 3 høj, det ved jeg ikke helt. Det finder vi ud af, når vi finder ud af, hvor mange blokke vi har tilbage. Så den skulle være 3 høj. Og bum, og bum. Og hvor skal den sidste blok være? Nå, derovre. Jeg ved ikke lige, hvordan den missede jeg. Eller hvordan jeg missede den, men det er fint nok. Jeg tror i hvert fald ikke, det er umuligt at nå. Det burde det i hvert fald ikke være. Vi har i hvert fald nok tid, tænker jeg. Sådan der, placeret. Dem her. Og det er faktisk en rigtig dum måde at vælge at gøre det på. Jeg burde gøre det anderledes. Sats på glasset, fordi det er dem, der ligesom udgør den største procentdel. Så derfor er det vigtigt at få dem ned som det første. Og så havner jeg hernede. Nå, men vi er i hvert fald sikre på at gå videre. Det tør jeg love
at vi gør. Det kan være, yes, han så skriver 70. Jeg fik nogle 70, tror jeg. Jeg glemte lige at kigge. Måske var det 80 eller sådan noget. 86 eller sådan noget. Men det var i hvert fald ikke nok til at ryge ud. Eller det var i hvert fald mere, end det var. Ja, I forstår, hvad jeg mener. Der skal være en villager, der skal være en plant, der skal være en plant, der skal være vand i midten, og der skal være en plant her. Så plante. Så jeg stiller mig, hvor villageren skal være. Og plante. Og villager. Og sådan her. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor man har fået tre stykker vand, når det er, at det skulle være altså sådan noget der, hvad hedder det? Rindende vand. Perfect match. Så det der, det er kun for at snyde, eller hvad? Men normalt, så synes jeg ikke, at man får noget for at snyde, eller for blok, ekstra blokke for, at det skal være snyd. Så det synes jeg er sådan lidt underligt. Men vi var de første, og desværre ikke de sidste til at få den korrekt. Men lad os se, hvem der rører ud. Vi kan i hvert fald være tilfreds. Hvorfor er det, folk rører igennem verden? Det giver ingen mening. Det plejer ikke at være sådan, at man... Ja, sådan er det. Nogle gange så rører man ned, og det er lidt irriterende, synes jeg. Men E-Shot was eliminated. Okay, det hedder E-Hot. E-Hot. Men målet for den her runde, det er jo bare at komme i finalen. Ikke at vinde nødvendigvis. Det vil selvfølgelig være et plus i bogen. Men, nu bliver jeg nødt til lige at... Det kører simpelthen ikke for Covetes i dag. Det gør det virkelig ikke. Det har virkelig været noget haltende spil. Så vi bliver nødt til bare at stille lave forventninger. Sådan så vi ikke kan blive andet end ja, overrasket over, hvor godt det kommer til at gå. Okay, det er som om serveren ikke fungerer helt optimalt i dag. Fordi også når det er, man skal ind i gamet, så den tid, eller timer forud for spillet, den plejer altså at køre rimelig godt. Altså ligesom herinde i spillet, så kører den og tæller ned. Men lige inden man starter, så halter det fuldstændig og bare sådan... Blub, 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 blub. Så det... Nej, jeg vil ikke ned i vandet. Nå, alle klarede den bare. Sandy Cemetery. Okay, så det er... det skal nok blive interessant, det her. Sådan der, sådan der, og sådan der. Sådan der, sådan der, og sådan der. Og så skulle der være en blok her. Eller også var det her. Det finder vi ud af. Det er i hvert fald ikke så alarmerende endnu. Det skulle være nok være sådan her. Så har vi også fået Fern. Og de skulle være her og her. Perfekt. Det. Så er det jo ikke sjovt, når der også er andre, der får den perfekt. Men please, Crazy Diamond. Bare tab. Jeg vil gerne i finalen. Og så er jeg fuldt tilfreds. Så det kan vi godt lide. GG, siger vi lige. Farvel. Det var hyggeligt at lære dig at kende. Selvom jeg ikke rigtig lærte dig at kende, hvilket også er fint nok. Knowledge is power. Klogskab, eller viden, er kraft. Eller ikke kraft på den måde, er succes. Jeg ved ikke, hvordan man skal sige det på dansk. Bum, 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 tænker jeg. Det her, det bliver interessant. Det gør det da. Det gør det da helt afgjort. Nu bliver det altså rigtig... spændende, fordi jeg vil rigtig gerne vinde. Og den her, den pleje, eller jeg har haft den en gang før, og så var jeg i tvivl omkring, hvor stigen skulle placeres. Men den her gang, der havde jeg styr på det. Og nu venter vi bare, for at se, om Masha klarer den. Okay, det gjorde hun. Så kunne vi lige så godt bare placere den. Men det var mere, hvis det var, så ville hun være sådan lidt, nej, får jeg flere, eller får jeg færre procent end KVG? Og så, ja, men det var slet ikke sådan, det kom til at forløbe. Så det var slet ikke så stor en succes, som jeg havde håbet på. Ja, man kan ikke vinde hver gang, kan man det? Nej, desværre ikke, kan man sige. Sådan der. Det giver ikke rigtig nogen mening. Hvorfor? Hvorfor var det lige, jeg følte, at det var godt? Nå, nu tager vi chancen. Okay, jeg var faktisk ikke helt skævt. Det var en blok forkert. Er det, det er nok til at ryge ud. Det er nok til at ryge ud, er det ikke? Eller hvad? Jeg vandt! Jeg tror, vi fik samme procent. Fordi der stod ikke, hvor mange procent jeg fik, gjorde det. Det ved jeg ikke. Men jeg vil i hvert fald sige... Tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne tænke jer at se mig spille mere Speed Builders, smid videoen et like, smid også rigtig gerne en kommentar, og så ses vi næste gang. Hej hej.